Hej alle sammen, det er Freja, og velkommen til video her. I dag der vil jeg vise, hvordan man laver en blyantholder af ringballonelastikker. Og selvfølgelig så skal man bruge en blyant, eller en kuglepen, og man skal bruge en hook. Og så skal man bare bruge fire pinde, så man kan selvfølgelig godt bruge et normalt bræt, I kender. Og så skal I bare bruge de fire nederste pinde i det ene hjørne. Men jeg vælger at bruge den her, som man også skal bruge, fordi det er nemmere, når den er mindre at arbejde med. Og så skal man bruge... selvfølgelig alt efter, hvor langt man vil have ens blyantholder skal være. Jeg har valgt, at min cirka skal være sådan et stykke her, tror jeg, at den bliver. Og der skal man bruge 132 elastikker. Og jeg har så valgt at bruge tre forskellige farver, nemlig blå, gul og lyserød. Og der skal jeg bruge 44 af hver farve. Og I kan selvfølgelig bruge samme mønster som mig, men I kan også gøre jeres længere eller kortere, eller bruge flere forskellige farver, eller bruge mindre farver. Det bestemmer man selv. Men lad os komme i gang. Okay, så vi starter med sin første farve. Jeg vælger lyserød. Så hvis jeg bruger de fire pinde hernede i det tilfælde her, så tager man første elastik ned på den ene pind, og så drejer man den, så man får et 8-tal, og så sætter den herhen på den næste pind. Så man får sådan et lille 8-tal her. Så kan man lige skubbe den lidt ned. Så tager man en lyserød elastik mere, hvis det var samme farve, som jeg brugte her. Og den gang, der tager man så herover med suttet, og laver et 8-tal herover på den pind herover. Og så tager man en stik mere, og sender på herover med suttet sidst, og drejer den til et 8-tal. Og så sender den på her, så når man også sådan her ud. Så tager man en lyserød stik mere, og så laver man et 8-tal mellem de to sidste pinde her også. Sådan der, og så sætter sådan her ud. Så nu tager man sin næste farve, og jeg bruger gul. Og nu der skal vi ikke lave amulifane som udtaler, men nu skal vi bare sætte en elastik over her. Sådan der. Og så en gul mere over her. Og så en gul mere over her. Og en gul mere over her. Så nu har vi lavet både en pink og en gul. Lige skubbe lidt ned på det. Og nu tager man så sin sidste farve, og min sidste farve det er så blå. Og igen laver man en firkant rundt, så man starter med en blå og sætter her mellem de to pinde her. Og så tager man blå mere og fortsætter firkanten rundt. En blå mere og fortsætter rundt. Og så en sidste blå og fortsætter rundt. Sådan der. Så nu har jeg mine tre lag. Både pink og gul og blå. Nu skal vi så til at bruge hook. Så vi tager hook. Og så den farve, man startede med, det var så pink med mig. Så tager jeg de to pinke elastikker, der er her nederst. Og skubber dem her. Udover. I kan se, jeg har den her. Jeg skubber den sådan her udover. Så den kommer til at være heroppe. Og det gør jeg så hele vejen rundt. Så nu går vi til næste pind. Tager de to lyserøde elastikker her. Og hiver dem op over her. Så skal vi lige vende den om, og skal vi gøre det samme igen den anden side. Så tager jeg to lyserøde. Og hiver op over her. Og to lyserøde den anden side. Og hiver op over her. Og så sætter jeg sådan her ud i toppen. Så kan man lige skubbe lidt ned igen. Og nu skal vi så sætte en firkant elastikker mere på. Og der er det så vigtigt, at man husker, at den farve, man lige har løftet over, det var altså lyserøde, jeg lige løftet over. Så er det så lyserøde, jeg skal sætte på igen nu. Så det er sådan, man kan huske det. Nu tager jeg lyserøde igen, en stik, og så laver jeg bare en firkant rundt igen. Sådan her. Og nu, der tager jeg som hug igen, og nu er det så de gule, jeg synes, over, den nu er nederst. Så igen tager jeg fat i to gule stikker, løfter dem over. Og de to gule her, dem løfter jeg også over. Så vender jeg den om igen. Og tager to gule her, og løfter over, og to gule her, og løfter over. Nu har jeg taget sådan her ud, og så kan jeg igen lige skubbe ned. Og der skal man så også huske, når det bliver lidt længere, at man også skal hive ned her i bunden. Men det kan vi ikke nu, fordi den er for kort til. Og nu, der sætter vi så en firkant af gule elastikker på, fordi de gule vi lige løftet over. Så jeg tager en gul og sætter her, og en gul og sætter her. En gul sætter her, og en gul og sætter den her. Sådan der.
Og nu er det så de blå, vi sløft over. Så jeg tager fat i de to blå nederste her, og hiver dem over. Og de to blå herover også, og hiver dem over. Jeg lige vandt dem om. Og så tager jeg de to blå i den anden side. Og to blå her. Så sådan her, og så kan man skubbe lidt ned igen. Men sådan fortsætter man egentlig bare, indtil man har den ønskede længde. Og så når den bliver længere, så husk hele tiden at hive lidt ned i den her i bunden, for den bliver pænere. Så man fortsætter det bare, indtil den har den ønskede længde på samme måde. Okay, nu har min blyantholder så den ønskede længde. Jeg endte ikke med at bruge alle de der 132 stikker, som jeg først sagde, fordi jeg synes, den blev allerede nu ser meget lang ud, så jeg stopper nu. Når man så at man har valgt, at den her længde skal have, og man har den stående her, man lige har løftet en farve over, og man har to farver sættende her på, så skal man løfte. Så skal man ikke sætte nye stikker på, men man skal løfte de to nederste over ved mig, er det gul, når man er færdig. Så man løfter det gule over også. Gør jeg lige. Sådan her. Så man nu kun har de blå tilbage her på. Eller ja, det ved mig det er så blå. Og så nu her, så er den så ved at være færdig. Så det man gør, det er at man tager sin hook ind i de blå lykker. Sådan her. Og så hiver man den af på den pind man lige har sukket ned i. Så stikker man hooken ned i næste pind med blå stikker. Hiver af. Og så ned i næste pind. Og hiver af, og ned i sidste pind, og hiver af, og det kan man hive den af. Så nu kan vi så se, at vi har fået den her blyantholder her, men nu der skal den jo også lige på blyanten. Så det man gør, det er, at man tager sin blyant, og i bunden kan man se, at man har det hul, hvor man startede. Der er der egentlig ikke rigtig nogen regel for, hvad man gør, men så prøver sig frem med, at man lige kan få blyanten her igennem. Jeg stikker den egentlig bare igennem der, hvor jeg synes midten er, og så hvor jeg den ellers bare på sådan her. Og så kan jeg så se, at den kommer op her i toppen nu. Jeg sætter den cirka her. Man kan nok altid rykke på den. De her lykker, man så har på sin hook, dem skal man have ud på blyanten. Mit bedste råd er, at man gør det med fingrene. Tag fat i først de to første blå stikker. Den er altid godt to gange, tror jeg. Den tager så af med mine fingre, og tager den så udenom blyanten. Og igen, så tager jeg fat i de to næste blå lykker her på min hook med mine fingre. Det gør det svært til at have god tid, så det ikke går i stykker. Sådan der. Og hiver den af hooken. Og så træk den op over planten. Sådan der. Og det kan også godt være, at man bare lidt nemmere at bruge hooken. Det kan godt være, at man bare lige selv synes. Og så igen, på en eller anden måde, får man de to næste blå ud på. Og så de sidste to blå ud på. Så man skal så have de blå, der sidder på, eller den farve, man sluttede med, man tager på hukken, den skal man have ud på blønden. Og så kan man selvfølgelig lige tage ret på den, så den sidder der, man gerne vil have, den sidder. Sådan der, så har vi fået et blønholder på. Så det er bare, hvordan man lavede en blønholder af mimlemonstikker. Håber, I kunne lide videoen. Tak fordi I så med. Hej hej. Thank you.